Hej, velkommen til Rigtig Mad TV. Jeg hedder Thomas. Dagens hovedperson, udover mig selvfølgelig, det er de her rogn af kanadiske vildlaks. Så ikke noget med at opdrage det her store, flotte rogn, som jeg vil lave sammen med tilbehør af blomkål. Det kunne også være selleri i en snæver vending om vinteren, hvor det er svært at få nogle ordentlige blomkål, men i dag er det blomkål. Jeg har taget lidt blomkål her. Jeg har høvlet dem helt tyndt. Det kan man gøre ved hjælp af en mandolinjern eller skære det fint med en kniv. Har jeg skåret også nogle flotte skiver af blomkålen. Jeg lægger dem ned i isvandet, fordi at isvandet det får simpelthen cellevæggene i blomkålen til at ligesom blive strammet op, sådan så blomkålen bliver spændstig og sprød og lækker. Der kommer en masse svind for det her. Det tager jeg sammen med resten af blomkålet, kommer op i en gryde. Så de resterende buketter de er heroppe. Jeg har også taget stokken, skåret den i mindre stykker, så den kan blive helt mør. Det koger jeg simpelthen mørt i helt almindelig postevand. Sørg lige for, at jeg koger det godt igennem. Og så kommer det op i blenderen. Jeg vil gerne undgå, at der kommer for meget vand med. I blenderen, der kommer jeg bare lidt salt. Jeg kommer lidt brune smør. Det er smør, jeg har sat over i en gryde. Og så med sådan en moderat temperatur, der sørger jeg for at smelte smøret. Så tørstofferne, altså proteinet og sukkerstoffet, falder til bund, så karamelliserer og giver den her lidt karakteristiske brune nødagtige smag, som passer sindssygt godt sammen med blomkålen. Jeg hælder det over her, så den har lidt at arbejde med. Jeg tager lidt citronsaft. Smør, blomkål, fadet blomkål, fedt smør. Rigtig godt, at jeg lige blev strammet op med lidt citronsaft. Og så skal jeg blende. Og husk det der med, at når I blender noget til en puré, giv det gerne i hvert fald. Sørg for, at det du skal blende, er kogt ordentligt mørt. Og så giv det gerne en 6-8 minutter for fuld skrald, sådan så det bliver fuldstændig blendet. Man kan se, at det ligesom ændrer tekstur og farve. Det bliver sådan helt blankt og helt jævnt. Og når man får blendet det så længe og så fint, så har det en sindssygt god mundfornemmelse inde i munden, så virker det nærmest ligesom creme fraiche. Jeg bruger det rigtig meget med rigtig mange forskellige grøntsager. I det her tilfælde, der drejer sig om blomkål og vores laksovn hernede. Jeg skal lige larme et par minutter. Rettere sagt, 6-8. Så vi springer lige hurtigt igennem det her. Sådan der. Så er pureen helt blank, og den er stadigvæk lidt varm. Så normalt vil jeg lige køle den af, inden jeg begynder at rende. Nu har jeg jo ikke så meget tid her, så vi tager den bare herfra. Så I kan se, pureen er helt glat, og den smager sindssygt god balance mellem, det er sådan lidt fade, fede blomkål, det brune smør og citronsaften, og selvfølgelig salt og peber. Og det giver sådan et, sådan et fedt medie, som fiskeæg har rigtig godt af. Man serverer jo ofte både stenbiderovn og kaviar med creme fraiche og æg, for at have sådan et fedt medie ligesom til at løfte konsistens og smag op på fiskeægene. Her har jeg blomkålspureen. Den kommer jeg lige i midten af flot tallerken her. Sådan. Jeg har mine blomkålskiver hernede, de får lige lidt salt og lidt peber og lidt citronsaft. Sådan der. Skal lige have lidt olivenolie. Sådan der. Og det er jo egentlig det, jeg holder marinade og holder allermest af, fordi den er så simpel, og det får simpelthen grøntsagen til at smage godt, i stedet for at tage magten fra dem. Blomkål, salt og peber, citronsaft, olivenolie og lidt purløg. Både for ligesom at spice smagen på blomkålen en lille smule op, men også for, fordi det ser godt ud, det må det jo også gerne. Sådan der. Og så er jeg simpelthen klar. Jeg vil dele sådan en glasfuld her i to, så til fire personer skal man bruge to glas. Lægger æggene flot i midten der. Og så tager jeg simpelthen bare og lægger lidt crudité, som man kalder det, de her råmarinerede, helt tynde blomkålskiver, der er ligget i vand. Så blomkål, blomkålstok, resterne fra, man laver den her crudité, koge fuldstændig mørt, cirka 10-12 minutter, hæld det meste af vandet fra, op i blenderen, blend det med citronsaft, salt og peber, brune smør, lad det køle af, anret med keta-kaviaren, vores kanadiske vildlaksovn, og så lidt
lidt purløg. Og så kommer det til at se sådan her ud. Det bliver da ikke ret meget nemmere, hva'? Lad mig lige smage på det. Det smager super godt. I det skulle derhjemme, svære behøver det ikke at være at lave et ordentligt, en ordentlig lækker lille forret, hvis man skulle få gæster.